Men altså, det er meget autentisk, at boksen er så stor i forhold til, hvad det ude på en maskine. Det var du sgu ikke første gang. Hvor er det der, hvor boksen er? Jeg tror bare, det var en kæreste, der stod bagved. Det bliver ret godt der. Jo. Kan den skifte værk? Eller ser det bare ud som? Det ser ud som om. Okay. Den skal vist lige have lidt olie. Ja, lidt olie. Og det kan jeg godt se, den skal lige have lidt... I skulle have sat den der sådan en... Ej, okay. Har du sådan noget programmeret det derhjemme? Ja. Okay, den spindel der, den sidder en anelse skævt. Ikke relativt den, der var før. Nej, den så rimelig skævt. Det kigger du ikke efter. Hold kæft, det er sejt der. Skriger bare det.